God eftermiddag og velkommen til Somara Foundations første webinar på dansk. Mit navn er Leda. Jeg er en MSD-patient og en af de mange ambassadører for Somara Foundation. En non-profit organisation, som støtter patienter og pårørende i hele verden. Lidt praktisk information. Webinaret vil blive optaget og udgivet på Somara Foundations hjemmesider og YouTube, hvor man kan finde flere webinarer på forskellige sprog og på forskellige emner. I den sidste del af webinaren vil Fatih, som også er patient, og ligesom jeg, ambassadør, ikke kun for for Danmark, men også for Tyrkiet, læse op på de spørgsmål, I sender ind på chatten. En anden information, det er, at vi er så heldige, at i år ECTRIMS bliver afholdt i Danmark, nærmere København. ECTRIMS, som er European Committee for Treatment and Research in MS, Europæiske Komité om behandling og forskning for sklerose, NMO, MOG. Den bliver afholdt i København. Og i den anledning har Somara Foundation fået æren af at være med til at afholde den første patientdag, store patientdag, den 20. september, hvor der også vil være rigtig mange dygtige forskere, læger til stede, hvor de kan fortælle os de sidste nye inden for området. Her i Danmark holder vi ambassadører for Somara Foundation møder med patienter, hvor vi holder det via Zoom-møde, hvor vi i trygge rammer kan snakke sammen og være i et fællesskab, hvor vi støtter hinanden. Jeg vil sige stor tak til Amagen for at sponsorere dette event, og som altid står parat til at støtte os. Jeg vil give ordet til Nasrin Asghari, Nasrin, professor af Syddansk Universitet. Værsgo, Nasrin, ordet er dit. Tak skal du have. God eftermiddag. Jeg vil takke også organisationen og Somara Ahmed, der giver mulighed, at vi kan drøfte disse to sjældne sygdomme, og de patienter, der har ikke antistoffer, de står med det udfordring, hvad de kan være deres diagnose, og blive klog på, hvordan vi skal passe bedre på hinanden. Så jeg blev interesseret i sygdommen NMO, neuromyelitis optica, da jeg oplevede det første patient for mange år siden, hvor det klassiske sklerosemedicin kunne ikke virke på patienten. Desværre patienten fik tilbagefald af sygdommen flere gange og medførte handicaptilstand og blindhed. Og det var dengang, man vidste ikke ret meget omkring sygdommen. Og det medførte min rejse til Mayo Clinic, hvor de hedder opdagelse af en antistof mod en centralnervesystemprotein, der kunne forklare den gruppe patienter, der havde ikke effekt af sklerosemedicin, og de fejlede noget andet. Det var min rejse, der startede. Men hvad er det for nogle sygdomme, vi snakker om? Der er en gruppe autoimmune sygdomme, det vil sige immunforsvar, overgriber ens egne væv og medfører skade af den isoleringsmateriale omkring nerven, og samtidig med, det kaldes for demyelinering, og kan medføre nerveskade. De ting sker i sammenhæng, at man nedbryder blodhjernebarriere, som beskytter hjern og rygmarven, der indgår i strukturen af blodhjernebarriere, centralnervesystem. I kan sige, der er intakte nerve, hvor der er isoleringsmateriale omkring enkelte nerve, og her I kan sige nedbrydning af det mor normalt eksisterer, beskytter hjerne og rygmarven, hvor det betændelsesceller, inflammatoriske celler kan træde ind i centralnervesystem, medføre skade af myelin, kaldes det beskyttede materiale, og i nogle tilfælde nerveskade og medfører visse handicaptilstand. Det vi kender fra den gruppe, det er MS, men gruppen er mere kompliceret. Det vil jeg ikke gå ind og med små beskrive alle de grupper, men jeg ville bare sige, hvis man skal dele alle de sygdomme, det går ind i paraply, så vil det sige, at vi har
den største patientgruppe, der har multiple sklerose, kort form MS, og så har vi dem, der har antistof mod nogle proteiner i centralnervesystemet. Og det er det fælles for alle de sygdomme, det er, den nedbrydes blod-hjernebarriere, og sygdomsaktivitet kan medføre myelinskade og nerveskade. Men klinikken er i virkeligheden forskellige. Hvis vi kigger på en patient, der har antistof mod vandkanal 4, her er det et billede af rygmarven, der er rygvioler og rygmarven, som mørkegrå ligger i kanalen. Så kan I se, at denne patient har en vid udstrakket inflammationsbetingelse i rygmarven, i sammenligning med en lille asymmetriske læsion eller skade på rygmarven, som kan tegnes her hos sklerosepatienter. Her er en lange skade, som fylder hele rygmarven, og derfor tilskrives til klassiske tilfælde med rygmarvslæsion hos patienter med NMO eller en NMOSD. Når man kigger på synsnervebetændelse, vi kan forekomme hyppigt. Vi kan også se, at de har meget lange læsion, der kan ramme det bedste del af synsnerven og medføre nedsat syn, og kan være vedvarende og svære tilfælde af nedsat syn, og det er ikke altid, man kan genvinde sin syn. Så vi kan sige det, at på den måde, at vi har en største gruppe, der har MS, så har vi det gruppe, de har antistof mod en protein, der hedder vandkanal nummer 4, og så har vi det dem, der har antistof mod myelin, som indgår i strukturen omkring den isoleringsmaterielle myelin, men de har antistof mod en slags protein, der kaldes for kort form MOG. Så de to indtil videre, vi kunne godt identificere de patienter, der havde ikke klassiske forløb som MS, og de havde andre behandlingsbehov. Disse informationer er kommet med tiden, så i mange år siden, der var beskrevet det første tilfælde af NMO, og senere hen beskrevet det også, at det kan komme til tilbagefald. Og så var det to kolleger fra Mayo Clinic, professor Vingerchuk og Wangchinker, de beskrev patienterne, at de har typisk den skade på rygmarven, og de har normale hjerne MR-scanning. Og så er der vævsprøveanalyser, det viser, at der er noget antistof involveret i det sygdom. Så kommer Dr. Lennon opdager den antistof mod den vandkanal nummer 4. Så den vandkanal nummer 4 præcis ligger på en studiecelle, det hedder astrocytter, og det sker, når man har antistoffet, medfører aktivering en slags immuncelle, kaldes komplement, og medfører skade af astrocytter og inflammation, og det her sekundært kan medføre diminution, skade på den isoleringsmateriale og nerveskade. Men så kommer en ny diagnostisk kriterie 2015, adskiller dem, der har positiv for denne type antistof, og dem, der er negative. Så dem, der er negative med tiden, hvis man følger op med de gruppe patienter, så kunne de sige, at de har antistof mod myelin. Det er også en slags, eller MOG, det er en protein, der indgår i myelin, og det er også en slags protein i centralnervesystemet. Men spørgsmålet er, hvad sker der bagefter? Det er et spørgsmål på de seronegative patienter. Der er så mange spørgsmål, vi skal prøve sammen med forståelse af sygdommen, med det dialog, man har med patienter og pårørende, og den forskning, man laver, bliver klog på sygdommen, for at give bedre diagnose og prognose og det hele taget behandling. Så det sker, det er i virkeligheden, det er to studieceller, vi har oligodendrocyt og astrocytter, og vandkanalerne sætter på astrocytterne, og MOG sætter på myelin. Hvis vi har en synsnervebetændelse, som sætter her, det er øjne, det kan I sige, det er strukturen af synsnerven, og så går alle de der nervelæger, det har vi her, og de strukturer indgår i synsnerven. Og hvis man har antistof, kan angribe for eksempel, hvis man har MOG-antistof, angriber denne type studieceller og myelin, og hvis man har antistof mod vandkanal nummer 4, angriber astrocytter og denne vandkanal. Så med tiden har man opdaget, at man kan måle nerveskade. Det er noget, der kaldes for neurofilament i blod- eller rygmarvsvæske.
Man kan også måle den skade, der pådraget eller påtaget for medfører, når antistof binder sig på vandkanal nummer 4 på astrocytter. Det kaldes forkortelse for GFAP. Det er også en slags protein. Så på den måde, man kan godt se, hvad det for nogle produkter dannes, og kan måle det på den måde, man kan sige, hvor svært er sygdomstilfælde, og hvordan man kan bedst behandle det. Jeg har allerede fortalt jer mekanisme, hvordan antistof og aktivering af nogle immunceller komplementer medfører astrocytskader og medfører myelin. Og det kan man måle i blodprøver på patienter, denne antistof. Så kan godt være, at nogle af vores patienter oplever noget vedvarende hige, kvalme, og det kan være det sted, hvor blodjernbarriere ikke er så stærk, så antistoffet kan komme i centralnervesystemet, kaldes med fine ord arterioplastema. Og hvis man laver noget follow-up MR-scanning efter 2 dage og 12 dage, så kan det sige dannelse af den typiske betændelsesforandringer på rygmarven, hvor patienten kan opleve motoriske og sensoriske problemer. Hos NMOSD-patienter, der bliver beskrevet det klassiske skader, der kan komme i hjernen, og også i mellem hjernehinene. Og man kan sige, at disse ting adskiller sig i forhold til MS, og kan adskille sygdommen fra klassiske MS. De har de lange læsioner, og hvis de får noget binobak-hormon, der kan medføre nedbrydning af de lange læsioner i små, og derfor man kan nogle gange påvise de der små pletter. Det kan også som sin mine eller komplikation medføre atrofi, skrumpning af rygmarven, hvilken er tilfældet hos den patient. Så det er vigtigt, at man laver MR-scanning i rigtig tidspunkt, og behandle patienten så tidligt som muligt, for at forebygge dette tilfælde, hvor medfører visse grad af handicaptilstand. Så i Danmark, vi har forskergrupper, vi har etableret, vi har forskning omkring MR-scanninger og biomarkører for at give bedre diagnose til patienter. Det har været udfordrende, fordi det er en sjælden sygdom. Derfor det er rigtig godt, at patienter og pårørende snakker sammen, kontakter læger til at få mere informationer. Men heldigvis, når man er ved af svære tider omkring forståelse om sygdommen, så det er nogen, der kommer og hjælper og støtter, så kan man bedre forstå sygdommen. Internationalt samarbejde er det bedste måde at gøre med sådan en sygdom, fordi så får vi bedre forståelse af sygdommen for de antal patienter, og med forskellige alder og race kan hjælpe os fortælle geografisk placering og eventuelt genetiske baggrund, kan give os forståelse af, hvordan man får sygdommen, og hvordan kan man bedre behandle det. Så det vi ved godt med NMO, det er, at sværhedsgrad af sygdom er afhængig af tilbagefald af sygdom. Så det er vigtigt, at man blokerer tilbagefald af sygdommen. Og vi ved godt, at det er mest kvinder, der får det, og normalt det er tilbagefald, attackvise sygdomsforløb. Og det er typisk, det er dem, der er latinamerikanere eller afrikanere, der kan få det, men der findes også i videre race. Så det samarbejde har vi etableret, og det fortsætter vi med, og kan vi sige om noget forskellige kliniske billeder blandt forskellige racer, men det er som sagt, det generelt vil sige, at sværhedsgrad af sygdommen afhængig af tilbagefald af sygdommen attacker. Så derfor blokering attack er vigtig. Det vi har udfordring som klinikere eller patienter oplever mest, når de er negative. Der har været studier, man har spurgt mange dygtige neurologer, hvad patienten fejler af NMOSD, MS eller hvad, så kan man sige, det er svært, der er nogle overlapninger. Altså nogen bliver ved at være negative, men de har tilbagefald. Og nogle af med tiden viser sig, at der er en overlapning mellem dem, der har antistof mod MOG. Og det langsomt nu kan man godt adskille MOG-associerede sygdomme fra NMO. Vi har nogle helt bestemt diagnostiske kriterier, hvem skal få diagnosen, ligesom med MS, med NMO også. Hvis man er positiv, så ved man godt det klassiske kliniske billeder. Man kender det godt med synapsnervebetændelse, rygmarvsnervebetændelse, og de steder, hvor blodjernbarriere ikke er stærk, så kan man få tilbagefald af sygdommen.
Man ved godt, at det negative, så skal det være spredning i 2 forskellige steder, så det er en del MR-scanning-kriterier skal opfyldes. Nogle af de patienter kan være MOG-positive, men nu efterhånden vi kan adskille MOG fra NMO, og det vil det nye diagnostiske kriterier fortælle os, hvordan vi skal gøre det. Men nogle gange patienter er negative, og så har vi målt dem under tilbagefald-attack, så kan vi godt, de bliver positive, fordi behandlingen kan medføre, at mængde af det antistof reduceres. Så derfor det er, hvis man mistænker sygdommen med antistofsygdomme, så skal man lave igen den test i forbindelse med tilbagefald-attack, eller når de har ikke fået behandling, fordi det er noget forskel i forhold til alder og race og sygdomsaktivitet og behandling i forhold til positivitet. Det er nogle cases fra Oxford-gruppe, det viser, at patienten har været positiv under behandling, bliver negative. Og igen, patienter har været positiv, bliver negativ under behandling, eller de har været negativ, men da de har haft et interval uden behandling, bliver positiv. Derfor en god dialog med jeres læger er vigtig, at man laver, hvis man mistænker, laver en ny test, eller eventuelt vurderer en anden metode, et andet laboratorium, for at være sikker på, at man er positiv, eller man er negativ. Hvorfor det er så vigtigt? Det er så vigtigt, fordi hvis man får ikke rigtig diagnosen, får man dårligt. Der er så mange studier, det bliver rapporteret på forskellige steder, siger, hvis man får det klassiske type behandling for MS, så får man forværring af sygdom. Og det er et eksempel her af vores patient fra klinik, der fik til mere læsioner, skader i hjernen, og så tilbagefald læsioner i rygmarven. Så det er vigtigt, at man får stillet rigtig diagnose. Så er der kommet den opdagelse af dem, der er negative i en undergruppe af dem. De har antistof mod en protein, der indgår i strukturen af myelin. Og det åbnede også en mulighed, adskille de patienter og giver rigtig behandling. Som sagt, nerven, når det er intakt, ser sådan ud med isoleringsmateriale. De isoleringsmateriale består af vand og fedt, men også 3 slags proteiner. Som MOG er en slags af de proteiner, og patienten har antistof mod MOG. Så internationalt, vi har beskrevet det, hvordan er sygdomsmekanisme, det skal ikke gå der, men normalt de eksisterer i blodet, og så kommer til centralnervesystem, og så aktiverer forskellige immunceller. Typisk kan være, vi kalder det Adam-form, store skader i hjernen kan forekomme især hos børn. Der er nogle studier, hvor man kigger på MR-scanning og vævsprøver. Vi kan sige, hvilken type celler, der er involveret. Igen, ligesom NMOSD er komplement også aktiveret i det. Hvis man kigger på rygmarven, så kan man sige en H-formel, det er når man kigger opad, eller en anden snit. Og så kan man sige, at det typisk forekommer i nederste del af rygsøjlen en læsion. Men de kan også have en lange læsion. Og det typiske i hjernelæsion, når det er store, som jeg har fortalt, det typisk forekommer hos børn. Synsnervebetændelsen kaldes opticus neuritis hos NMOSD med positive antistof kan siges det lange, men hvis man kigger på MOG, så kan man sige, hvis vi får noget kontrast, nogle stoffer, så kan man sige, at det kommer noget ødem og hævelse bag synsnerven, og normalt kan det godt fremtræde som begge øjne, og det er det meget klassiske her, hvis man siger det, så rejser mistænk om synsnervebetændelse. Vi har samlet danske patienter, samarbejdet med tyske gruppe, prøvet at beskrive de patientgrupper, så sige, hvordan de har udviklet sygdommen, hvordan bedst kan vi behandle dem. Og det er igen en klassisk rygmarvslæsion hos en MOG-positive. Det kan være nogle overlapninger, men det adskiller igen med det synsnervebetændelse, med det ødem, jeg har vist jer, og det er det store hjernelæsioner, det typisk kommer hos børn, men det kan også være hjernehindebetændelse, det giver faktisk epileptisk forme eller krampetilfælde, hvor det kan forekomme. Det er ikke længe siden, jeg har haft unge piger, hvor der har haft et krampeanfald i skolen, og det viser sig, har synsnervebetændelse, det viser sig, det er positivt for MOG antistof. Så man skal være opmærksom på, om disse symptomer, der adskiller det MOG fra NMO.
Det står patientgruppe fra England og Frankrig og Sri Lanka. Det viser nogle lighed, hvor deres synsnervebetændelse forekommer hos fleste patienter med MOG, men der også forekommer rygmarvsnervebetændelse, og så det der hjernelæsioner, som jeg har vist jer. Det er ikke så meget som NMO, mænd kan også lige så meget få sygdommen, og det kan også være tilbagevendende med relapsing, det vil sige tilbagevendende hos omkring 50%, og der er ikke noget forskel, hvilken race kan få mest sygdommen. Hvis man lægger alle de patienterne fra hele verden og kigger på de MOG-positive patienter, hvordan er deres kliniske billede, så kan jeg sige synsnervebetændelse, rygmarvsnervebetændelse, og de store hjernelæsioner forekommer, eller rygmarvsnervebetændelse med synsnervebetændelse. Og så har der hos børn, der er mere med hjernelæsioner, de store kaldes ADAM, og hos voksne, det er mere synsnervebetændelse. Forløbet af sygdom for MS er anderledes i forhold til NMOSD, fordi det er mere, hver gang du har tilbagefald, så får du forværring af dine færdigheder og handicaptilstand. Om MOG-AD har mere bedre prognose i det tilfælde. Vi har etableret metode til bestemmelse i antistoffer i Danmark, både med henblik på mod vandkanal nummer 4 og MOG. Så det er tilgængeligt for alle hospitaler. Og det er samarbejde internationalt til evaluering. Patienter med NMO kan have andre autonome sygdomme, ligesom lupus, og det er studier, vi har vist, det derfor man skal være opmærksom på det. Kan sygdommen eller antistop overflydes til børn? Ja, vi har haft nogle studier, og derfor patienter med NMO har virkelig brug for en god planlægning til graviditet, og måske det skal de også fortsætte med behandling, fordi det er risiko for tilbagefald eller miste deres børn. Så hvorfor vi er så interesseret at vide så meget om sygdommen og mekanismen? Fordi baseret på det viden, vi kan udvikle behandling. Vi har lige sagt 4 gange, at komplement indgår i sygdomsbilledet. Derfor man har udviklet behandling, der blokerer komplementaktivering. Og man laver noget, fordi man danner antistoffer, så vil man også blokere noget, der kan blokere dannelse af antistoffer. Det kaldes for anti-CD19. Og så man danner også nogle behandlinger, der kan etablere blod-hjernebarriere, ligesom en anden cytokin, der er markør for betændelse, inflammation. Man kan sige, at de receptorer, hvis blokeres, så sygdomsaktivitet falder. Men det er hele tiden udvikling er på vej, og man bliver være mere klog på, hvordan man skal gøre det. Så man ved det godt, at de antistoffer hos NMOSD kan medføre sygdom i dyremodel, men omkring MOG, man ved ikke. Vi bidrager også med nogle studier i dyremodel for at forstå sygdomsmekanismer eller prøve behandling for at være sikker på, hvad det bedste for patienter er. Okay, hvis vi skal samle op, hvordan kan vi adskille de sygdomme? Sklerose, det er mere, man siger, en slags immunceller, der er involveret i det. Man kan ikke rigtig bestemme en antistof, men det kan man godt med MOG-AD-associeret sygdom, fordi de har antistof mod MOG, og det angriber myelin, og så hos NMOSD-patienter, man kan identificere antistof mod vandkanal, der sidder på støttecelle astrocytter. Og så hvis man kigger på kliniske billeder, det kan være alle som tilbagevendende relapsing, men man mener, at prognosen på MOG-AD er bedre i forhold til NMO, men det er helt afhængigt af, at du tidligt behandler patienten og gør det prognosen bedre og med i forhold til MS. Fordelingen af kvinder, det kan I sige, det er dominant af kvinder, desværre, men man kan også sige, at MOG er ikke det samme tilfælde, det er på lige fod. Det kan forekomme i alle alder, MOG mere hos børn, det kan siges, og måske mere hyppigt i forhold til NMOSD. Så er der noget specifikke omkring MR-scanning, som jeg skal ikke gå dybt i det. Vi har fokus på sundhedsnerven, fordi det er ligesom en vindue til hjernen, hvad der foregår. Derfor foregår i Danmark forskning omkring, hvordan vi kan tidligt diagnosticere patienter med såkaldt antistof-medierede sygdomme. En markør for det der ultralydsscanning af sundhedsnerven og forskellige nervelag
hvor det kan fortælle for eksempel her, at den patient har NMO, fordi det er mere diffus nerveskade af synsnerven i forhold til MS-patienter, de har en mere lokaliseret skade af synsnerven i forbindelse med tilbagefald med synsnervebetændelse. Man kan adskille NMOSD, MOG fra MS med den metode også. I Danmark vi har samarbejdet med Charité Berlin, hvor vi har forskellige studier omkring det der ultralydsscanning af synsnerven, fordi vi synes, det skaber fantastiske muligheder. Vi har samarbejdet internationalt fra Danmark til hele verden omkring synsnervebetændelse, og det er vi glade for at bidrage. Vi fokuserer med biomarkører, at det er noget, der adskiller sygdomme fra hinanden. I kan se her, at GFAP adskiller sig i NMOSD-patienter fra MOG og fra MS. Vi gør det, fordi vi vil gerne bedre diagnose og prognose og fokusere udvikling af sygdommen. Der er så mange andre markører, jeg skal ikke komme på det, men igen, det er markører for blodhjernebarriere, stabilisering og associationsskade bliver nævnt. Her i Danmark, vi undersøger om i forbindelse med attack eller i forskellige faser i sygdommen, vi kan adskille med nerveskade patienter fra hinanden. Er det forbundet med svaghedsgrad af sygdommen, eller der er nogle markører, der adskiller sig totalt fra hinanden. Her er det NMOSD og MOG, det er mere specifikt GFAP for NMOSD. Og så hænger de sammen, de proteinskader. Det gør de. Så til sidst, jeg ville lige fortælle jer, at her i Danmark, vi arbejder også, fordi vi har det muligheder med register og patientinteraktion med hospitaler og register er rigtig godt. Vi kigger på, om vi kan identificere nye markører. Hvis man tænker på blodhjernebarriere, man altid kigger på det klassiske vej, hvordan det angriber de der stutteceller. Vi kigger det på noget, der hedder ekstracellulær matrix. Det er noget stuttemateriale omkring blodåren. Og fordi vi vil gerne identificere nogle markører for tilbagefald. Og vi viste, at denne protein kaldes M4, udtrykkes i hjernen og synsnerven, og den er reduceret meget stærkt hos MOG-associerede sygdomme, og der er helt afhængig af, at du tager det materiale tæt på tilbagefald. Derfor det kan fokusere tilbagefald, så kan man bedre starte behandling. Der findes en behandlingsmulighed for det, og lige nu vi har det er human eyes her og synsnerven. Vi kan sige, at den udtrykkes i synsnerven, og det reduceres under tilbagefald. Lige nu vi arbejder med en model, vi kan sige, om vi kan være med at etablere og stabilisere blodhjernebarriere. Med alle de år, jeg vil gerne, I skal huske, det er håb. Det hele tiden kommer udvikling, at man opdager NMOSD-patienters kliniske billede, MOG-associerede sygdomme. Selvfølgelig der er nogle overlapninger, og derfor man skal være gode venner og snakke sammen, god dialog med lægerne, follow op af patientens kliniske billede for at blive klog på, hvad det er bedst for den patient. Alle de ting kan hjælpe, vi kan bedre forståelse om sygdomsforløb, og vores historie er ikke færdig. Det vil vi fortsætte at blive mere klog på at opdage markører, hvordan vi kan sikre patienternes helbredelse på bedste måde. Så det kan vi bare gøre det med samarbejde sammen i Danmark, men også internationalt. Vi gør det bedre for bedre diagnose, giver bedre prognose og forebygge tilbagefald. Vi kan kun gøre det sammen. Det skal vi huske. Jeg takker alle danske forskere, unge og alle seniorforskere, men også international gruppe, Sumaira Ahmad Foundation, for at give den mulighed med det alle de år. Det var den historie fra Danmark. Jeg håber, at vi alle sammen er bedre til at have dialog, hjælpe hinanden for bedre forståelse over disse sygdomme. Tak for jeres opmærksomhed. Jeg ville være glad for et spørgsmål. Ja, tak Nasrin. Det var dejligt, og vi bliver beriget med kæmpe viden. Og tak, fordi du altid er så rar og svarer på vores spørgsmål og hjælper os, når vi har brug for. Nu vil jeg læse op på nogle af de spørgsmål, vi har fået, og den første af dem, det er, hvad gør man, hvis man har ny eller forværret symptomer? Man siger, at definitionen på en attack, det er, at man har ikke nogen infektion. Det vil sige, at man har ikke blærebetændelse eller influenza eller noget.
det kræver noget behandling, og man har forværing eller nytkommende symptomer, der varer mere i et døgn. Så normalt man kontakter den klinik, man er tilknyttet, og fortæller, at jeg har ikke nogen infektion, og jeg har fået ganske forværing, og der står mere 1 eller 2 døgn, og det er nyt symptomer. Fordi jo tidligere man kontakter sin klinik, jo tidligere kan man vurdere patienten som såkaldte subakutte ambulatorium, fordi så kan man give noget akut behandling for at blokere udviklingen. Fordi det er en ting, at du behandles den akutte tilbagefald, den anden ting, det er, disse behandlinger hjælper også med opheling, fremmer opheling. Så det er vigtigt at have dialog med den klinik, man er tilknyttet til. Godt. Det næste spørgsmål, det er, hvad er de mest almindelige trigger for flares i NMO og også MOG? Ja, det må være lidt svært spørgsmål for at svare på, fordi hvad er det, der medfører tilbagefald? Er det sådan, man skal forstå det her spørgsmål? Der er ikke noget evidens endnu, men jeg ved godt, mange af mine patienter, der har attack, de har bliver udsat på en psykisk belastning, stress eller fysisk belastning. Infektion kan medføre nogle, vi kalder det falsk attack, forværing, at man føler, at man har det forværing. Men ellers sygdoms naturhistorie, det er, at der kommer noget udsving. Det er vigtigt, det er, man kender sin krop så meget godt, hver gang der kommer udsving. Man føler, det er nyt forværing, og så siger han et døgn, og så kontakter det klinik, man er tilknyttet, sin behandlende læge, og så siger, jeg er sikker på, at jeg er på vej at få attack, og så få blokeret det. Men det er ikke sådan evidens, hvad det kan være mest trikkende. Jeg plejer altid at sige, at rygning, mangel på D-vitamin, mangel måske på B12, er de ting, der kan forværre sygdom og forsinke opheling også. Det næste spørgsmål. Hvordan er flares forskellige i NMO, MOG versus MS? I forbindelse med attack, eller jeg skal lige have et spørgsmål lidt. Ja, i forbindelse med attack. Hvordan er attacken forskellig hos NMO, MOG og MS? Så NMO-attacker er normalt, man siger, at det har en højere sværhedsgrad. Det kan være hurtigt, kommer til toppen. Og der kommer lokalisation også, hvilken del af centralnervesystemet er påvirket. Som MOG, det kan også være nogle cases være voldsomme, men normalt er ikke så svær tilbagefald, som det er med NMO. Og det samme for MS og så bedre. Men normalt det er ikke noget, man kan adskille det. Altså hvis man tager en markør, det hedder markør på nerveskader, som jeg har vist jer, det er ikke så forskel. Du kan ikke adskille i forbindelse med det tilbagefald. Men der er nogle studier, der har vist det, for eksempel hos NMOSD-patienter, når de har tilbagefald, attack, så de har højere niveauer af GFAP-tegn på skade på astrocytter. Derfor, hvis du har høj af det mængde af det protein i dine blodprøver, så kan også forudsage det næste attack. Så at have noget blodprøver, kontrol af de markører, det er rigtig godt, fordi det kan forudsage tilbagefald, og så kan man optimere sin behandling, reducere mængde af behandling også på den basis. Okay, jeg tror, det næste spørgsmål kan godt have lidt sammenhæng her. Hvad er det mest almindelige symptomer, der er typisk for NMO, men ikke for MS? Arya-Pastrana-syndrom. På godt dansk, det er vedvarende hige, kvalme. Det er sjældent, man har set hos nogle MS-patienter. Svær nervebetændelse, hvor det er en lange skade, hvor involverer bedste del af synsbanerne. Lange rygmarvsnervelæsioner. Det er sjældent hos MS-patienter, som jeg har vist det. Det er bare en asymmetrisk ovale form i rygmarven. Men hos NMO-patienter, NMOSD-patienter, det er lange læsioner.
Så er der også nogle specifikke hjernelæsioner, der forekommer kun hos NMO-patienter i forhold til MS-patienter. Men hvis vi tager MOG og NMO, så kommer det igen det med Adam, det store hjerneskader, og meningiale, det hjernehinebetingelse, og det, der har givet det krampetilfælde, typisk for MOG-associerede sygdomme. Og så den type oplæring, man kan sige, synsnerven i forbindelse med synsnervebetændelse hos MOG-associerede sygdomme. Så noget kan man adskille, når man hører på det, eller kigger på MR-scanning, eller UCT-undersøgelse, det ultralydsscanning af synsnerven. Tak. Det sidste spørgsmål. Hvor ofte skal en seronegativ patient testes igen med antistoffer? Altså, jeg plejer at sige, at beskrivelse af patientens forløb er vigtig fra starten, og hvis man virkelig mistænker, det er en klassiske NMO-SD eller MOG-AD, men den er bare negativ, så kan man tage det i forbindelse med tilbagefald, attacker. Man kan også tage det, når man har intervaller uden behandling, men hvor tit, altså normalt man siger, hvis man har været positiv en gang, så man er positiv. Det er en god metode assays. Men hvis man er negativ og gør det en gang imellem, det er svært, fordi man har nogen, der er virkelig negativ. Og det, den gruppe er interessant at finde ud af det. Har de andre antistoffer, hvad er forklaring på deres sygdomsbillede, som er adskiller den fra klassiske MS. Så det er individuelt. Det er ikke noget tal, jeg kan sætte på. Men hvis man er virkelig mener, at det er positivt, så kan man gøre det et stykke tid. Men hvis man mener, det er negativt, så må man sige, det er true negativ. Så acceptere det, og så sige an. Og så skal man beslutte behandling. Hvad er det bedste for patienten? Fordi en valg af behandling er det vigtigste. Så kan man bruge de behandlinger, der rammer rigtig godt antistofmedieret sygdom. Fordi så kan sige, at det har det effekt på patienten. I stedet for, hvis man er usikker og vil ikke starte klassiske MS-behandling. Jeg håber, jeg kunne svare på spørgsmålet. Ja. Okay, det var det. Tusind tak, Nasrin. Det var fantastisk at lige få besvaret de spørgsmål og få så meget viden. Jeg vil sige mange, mange tak for din deltagelse. Og tak til jer, der har været med. Og ja, vi slutter i dag herfra. Tak skal du have. Tak for indsatsen. Tak skal du have. Tak. God aften. Ja.